Ja, det er Alba Bann til børnehaven. Nu skal jeg hos min frisør, men hun er meget hyggelig og sjov. Og når jeg tager derover, jeg glæder mig helt til. Kom og se. Hej! Hej! Hvor så langt, Sisse? Du ser godt ud. Uff, babes, you look so... Ah, I lige måde. Ej, jeg har savnet dig. Jeg er så jealous. Jamen, i dag er jeg nødt til at hente barn klokken 3. Kan vi ikke lige skynde os i dag? Er du sikker? Okay, har du noget? Ja, hvad er det, du vil lave i dag? Ja, vi skal lave nu. Skal vi lave noget med det? Ja, vi skal væske det, og der er det extension. Ja. Har du hørt? Kim Kardashian har fået mere store numser. Mener du det? Ej, jeg har ikke hørt det. Fuck, ja. Hvor står det hen? Hans numser er dobbelt nu. Dobbelt? Ej, det der er det meget. Det har jeg hørt også. Har du? Nej, jeg har ikke. Hun er Trumps kone. Hun har fået nye mænd. Det er aflottet det der. Mener du det? Ej, hvad? Jeg har ikke hørt det. Wilbur Onfrey. Ja. Har tvilling. Det mener jeg ikke. Jeg ved ikke. Det siger det ikke for hans mand. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Det mener du ikke. Oh my god. Har du hørt? Det der nye musik. Ja. For Travis Scott. Ja, jeg har hørt den der går bum. Hvor man kan twerk på det. Kan du lige vise mig, hvordan man gør det? Rihanna har en ny collection også. Hun har bygget... Med make-up det der? Ja, og jeg har glemt det sådan noget. Også når man har det der, og så den der, og så så her på lampene. Ja. Din chick kom der, dukker. Mener du det? Ja, din chick her, ja. Og jeg dukker. Rihanna kan lave din chick, bliver dukker. Jeg også laver hår. Oho, kan vi have tukket? Mener du? Undskyld, vi... Du skal være hos mig, baby, hver uge til at vide, hvad sker. Kan det blive? Hun twerker mere nu. Jeg hører, hun er på robotik. Nu kan det blive twerker. Hun går, twerker, kan det blive? Mener du det? Ah, det der kan det blive. Jeg er skilt. Jeg er skilt med ham, det er nye kæreste. Har han fået en kæreste? Fuck, jeg skal hente barn. Undskyld, men jeg er nødt til at hente barn. Ja, jeg skal vise dig en mere her. Ja, men Elf, jeg har ikke engang lov at høre, og jeg skal hente barn om 10 minutter. Skæm, du problemer med dig med vand. Du kender ikke, hvad sker der i vandet. Nej, jamen jeg har barn, som jeg skal passe. Ved du hvad? Ja. Nu, vi har en ny Kim Kardashian. Du har ikke hørt det, kommer nu Kim Kardashian? Nej, jeg har ikke, men jeg er nødt til at gå. Slap af, så selvom du går nu. Ja, men jeg har 10 minutter til at hente barn fra barnehaven. Vi starter liv. Okay, kan du lige vise mig hurtigt, hvordan er det? Jeg har... Okay, ja. Det har jeg gjort. Jeg låner dig den der. Ja. Det passer din egen ansigt. Du ligner som Kim Kardashian. Ej. Ja, bare gå. Jeg har bare snakket og glemt, at hun laver hår. Nu jeg skal bare gå, uden at hun laver hår. Vi hjælper hinanden her. Jamen, kan du lige fortælle lidt det der, vi kan lide for jer på? Nej! Ja, hvordan fucker hun? Jeg hører også, at hun har stået nogen, så nu Rihanna går sådan. Og Rihanna? Men I gækker! Ja! Men I gækker! Og det gækker så! Beyonce here, who there with Jay-Z, yeah? Damn, who got it? Is it Beyonce? Yeah. Who let the dogs out? Bam. Jeg tror, det er ikke Beyonce, men er det lige meget? Hvordan han... Nej, ja, men jeg kan godt lide, hvordan de danser min namse. De bruger det der. Vi henter bare min morgen, det er bare. Nej, jeg skal sgu nok hente min barn. Tusind tak. Det ja, men hvornår skal du lave mit hår? Jeg kan låne dig den der på 2 dage, så du afleverer det. Mm-hmm. 2 dage? Skal jeg gå rundt med den her i 2 dage? Hvad skal jeg gøre nu? Skal du ikke hente din mand? Ja, men det var meningen, jeg var her 2 timer, du skulle have lavet mit hår. Har du ikke hygget? Ja. Skal jeg give mere bryst? Hello.
Hello guys, this is Sheila Balashkapan again and my girl here for the night, you know, and that's what we do down here. It's always gigs, gags and cheers and everything. Don't take too serious. We use names and personalities, but it's to create the gigs, you know. When you go to a hairdresser, you always want to know what's happening in the fashion world, the beauty world, what's there, what's in, what's out, you know. And using their names doesn't mean like we are provoking them or anything. It's just like everybody always wants to know what's happening in their own world and stories happen. It's called fashion world. Welcome to Balash Copenhagen. Here we help you with your hair, beauty, fashion and things like that. And those people, if you're on Copenhagen, the lashes, yes. Yep. He's damn. Damn. Space, yeah? Cheers, guys. See you around. Balash Copenhagen. Now we're in the winter season, and in the winter season we prepared our collections. We call it the winter collections, which comes a little bit cold and icy. We have different kind of tones, which comes from very icy cold, and we have silver blonde, and we have different kinds of intonations when you come on. So ladies, book in time with us and come in, we help you customize that look that you feel you deserve during this corona time. And we also have them in different, we also have like customized them, so you can find in a little bit darker zones, like all tone, different kinds, body waves, straight, curly. Just book time with us. The hair is very good quality, top quality. We guarantee up to 1 year with all this colored hair. And it's always in a glance and easy to maintain and a nice body wave and texture. Book time with us and we will help you customize that look for the 2020 winter.